Jon Knudsen fra Løkken Frikirke er en falsk præst. Vi tager den lige igen. Jon Knudsen fra Løkken Frikirke er en falsk præst. Der er brug for en gentagelse, fordi jeg har allerede advaret omkring Jon Knudsen. Men folk har ligesom gjort sådan her, la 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 la, det har vi ikke hørt, og så fortsætter det bare. Så vi tager den lige igen, og så tager vi den lige ud her, og så siger vi, Jon Knudsen fra Løkken Frikirke er en falsk præst. Og Jon Knudsen er en del af det, som man kalder for frihedsbevægelsen. Og jeg har allerede kaldt den falske frihedsbevægelse ud, og den er Jon en del af. Så det kan man gå tilbage og kigge på. En af årsagerne til, at vi fandt ud af, at den her frihedsbevægelse var falsk, det var fordi, blandt andet fordi, at vi begyndte at søge lidt på de her forskellige personer. Og en af dem, vi søgte på, det var ham, der hedder Max Smelling, som vi fandt ud af, at han er gammel satanist. Og han er ikke bare gammel satanist, han har været ligesom pioner på den sataniske kirke i Danmark. Så lige nu, så sker der så det, at Max Smelling, han er en del af sommerprogrammet i Løkken Frikirkes arrangement. Deres sommercamp, eller hvad det er, de kalder det. Og så er det jo så, at man siger, jamen han er ikke satanist mere. Nå, men hvad er han så? Fordi han turnerer sammen med en, der hedder Vibeke Mannicke. Og Vibeke Mannicke, hun har ikke særlig godt rygte som læge. Der er også en hel historik der. Og nu turnerer de så sammen. Og nu er Max Melling så en del af, hvad skal man sige, talerne i det her program, som Løkken Frikirke arrangerer. Så jeg ved snart ikke, hvor meget der skal til, før at folk kan høre og forstå de her ting. Måske skal der det til, at jeg fortæller folk, hvad det er, de skal gøre. Så det gør jeg så nu. Det, som folk, der følger Jon Knudsen, skal gøre, det er, at de skal stoppe med at følge ham. Det betyder, de skal unfriend ham på Facebook. De skal trække sig ud af hans grupper på Facebook. De skal stoppe med at komme i hans kirke. De skal stoppe med at lytte til hans YouTube-kanal. Og hans prædikner. Og alle de her ting. Fordi det her, det er ikke kun et problem for folk, der er med i det. Det er et problem for os alle sammen. Fordi når folk følger de her falske mennesker, de her folk, som egentlig bare vildleder folk, så har vi alle sammen et problem. Fordi så kommer ingen af os videre. Fordi folk, de lader sig opbevare de her matrixer. Og jeg tror godt, jeg ved, hvorfor det er, folk, de kommer i Løkken Frikirke. Det er fordi, de ved ikke, hvor de ellers skal komme. Hvad for en kirke de ellers skal komme i. Men det her, det er altså slet ikke bedre. Så kom ud af de kirker. Kom ud af Løkken Frikirke. Kom ud af Løkken Frikirke. Har jeg sagt det tydeligt nok nu? Kan alle forstå, hvad jeg siger? Kan alle prøve at tænke lidt over de her ting? Fordi selvom at Max Smelling, han ikke er satanist mere officielt, så kan han sagtens arbejde for den her agenda, fordi det er jo også sådan, de gør. Så det er ligesom den her fugl Fønix, så dør den ud, og så genopstår den. Og det er sådan, de gør i de her ordner. Så det kan godt være, at der er noget, der ligesom ligger hen og dør ud, men så er der bare noget andet, der opstår. Og det samme er tilfældet med Max Melling. Det er min konstatering, alt det her. Fordi jeg kan se, hvordan de her folk, de arbejder sammen og udgør en kontrolleret opposition. Så det ser ud, som om de er i opposition, men de arbejder for det samme. Og det er en del af deres psykologiske spil. At så ser det ud, som om at de er i opposition til nogle andre. Men i virkeligheden, så er det, de præsenterer. Der kan godt være noget sandhed i det, men det er måske ikke det fulde billede, den fulde sandhed. Og det er egentlig bare en eller anden form for ny opbevaring. Mental opbevaring. Og så lægger man så en dæmper på folk.
Fordi så er de under deres styring, deres ledelse mental, åndelig, spirituel osv. Og ellers så også fysisk, fordi så sker der ikke noget. Fordi det er kontrolleret opposition. Det er kontrolleret, det er ikke en fri opposition. Og det kan godt være lidt svært for folk at forstå de her ting. Men lyt nu, ikke? Fordi det her, det er ikke nogen leg. Det er ikke nogen leg. Det rammer alvor, de her ting. Så ja, jeg håber, at folk de lige vågner lidt op. Dem, der synes, de er så vågne, og en del af vågne kristne, de skulle måske til at vågne lidt op.